Hey guys! Okay, så nu vil jeg lave et fødselsdagsgave-haul. Okay, så jeg kan ikke lige huske, om der gav mig hvad, selvom jeg lige har åbnet gaverne. Så jeg viser dem bare lige, og så dem jeg kan huske, siger jeg. Men lad os hoppe ind i videoen. Okay, så først og fremmest, der fik jeg af min mors moster, der fik det sådan en form for pose-ting her fra Mie Søndergaard Design. Mega cute. Og i post-nettet ting, der lå der her mega søde kort. Et mega sødt kort, hvor der lå nogle penge i og sådan noget. Så tusind tak til Mie. Next up, Siljes gave. Jeg fik sådan en håndsprit ting. Ja, mit yndlingschokolade. Chokolade. It is amazing, it is perfection, it is the best. Og til sidst så fik jeg sådan nogle foder ting. Jeg ved ikke, de koster 19 kroner. Men der står, de kan bruges til interview, live show og vlog. Aha. Okay, så nu tænker jeg lige, at vi tester de her mikrofoner. Okay, de er ret store. De ser sådan her ud. Der ligger vist også en eller anden ledning hernede. Og en vejledning. Den vil jeg ikke kunne leve uden. Jeg håber virkelig ikke, jeg skal læse det hele. Okay, så jeg har lige fundet, at de her mikrofoner, de virker. Det var faktisk ret nemt at sætte dem til. Jeg skulle bare pille plastikken her. Der er sådan noget plastik på. Jeg skal pille den af. Og så skulle jeg bare sådan tænde den her knap. Der sidder der, og så sætte den der anden ting ind i min telefon. Så de virker meget godt. Jeg prøver lige at sætte den fast på min t-shirt, for der tror jeg, det er sådan en mening, man kan med dem. Jeg håber, de virker godt og sådan noget, fordi at, men det er også ret, de virker faktisk fint nok i forhold til, at de kostede sådan 19 kroner. Bag til videoen af min lillebror, eller ja, der stod fra min lillebror, der fik jeg den her elf-børste. Det er sådan en liquid bronzer and contour duo. Mega godt. Vi kan lige prøve at åbne den. Altså, hvad? Jeg gjorde det! Wow, den føles som sådan en helt god kvalitet. Next up. Okay, så er min veninde Angelina, der fik den her jule. Ligger lige i sådan en sjov sådan julekasse. Hun havde vist ikke andet. Så ja, men det jeg faktisk fik, det var her Summer Fridays Lip Balm. I sådan den, der hedder Pink Sugar. Okay, nu prøver vi den lige. Og se det her. Den er fantastisk. I love it. Næste ting. Okay, så af min søster Lærke, der fik jeg den her Fenty Beauty Lip Liner i farven Oui. Eller R-I-R-I. Riri. Oui. Croissant. Ej, det er nok ikke, som jeg udtaler det. Men den her farve R-I-R-I. Jeg åbner den lige hurtigt. Oh my god. Prøv lige at se, hvor pæn den er. Den er sådan... Ej, den er sådan... Nu tager jeg den. Next up. Den her fra Pilgrim. Et dagmarkors. Den er så cute. Det er en halskæde. Så den glæder jeg mig til at begynde at bruge. Den er så cute. Næste ting. Så jeg fik den her Sabrina Carpenter parfume. Det er i Caramel Dream. Den dufter så godt. Sådan vildt sød. Sådan. Jeg tænker lige, vi prøver sådan en pille plastik her og duft til den. ASMR moment. Oh my god, og det står virkelig pænt her på siden. Oh my god, det dufter just så godt. Næste ting, det er den her Raw Love Parfume. Jeg ønsker mig den lille af begge de her to, men jeg fik den store, sådan lidt. Tak. Den er seriøst så pæn, og den dufter så godt, så jeg tænker lige, vi prøver at åbne den her. Lad os åbne og se den. Den er så pæn. Mærket her foran, og så er der sådan 2 på en bagside. Ja. Jeg vil bare duften allerede her. Jeg har virkelig mit ben. Jeg bliver nødt til at strække ud. Okay, min telefon den gik lige død. Så nu er jeg tilbage, og skal til at vise jer min sidste gave, men også min yndlingsgave, vil jeg nok sige.
et Pandora-armbånd og med nogle charms til og sådan noget. Det armbånd, jeg fik, det ser sådan her ud. Er sådan med et guldhjerte og så sådan en sølvkæde. Okay, så jeg fik 2 charms til, og det ene, det ser sådan her ud. Det er sådan en cute lille, anker med sådan diamanter på. Det er vildt nuttet. Og det andet Pandora jeg fik lige 2 Pandora. Det andet charm, det ser, den sidder ikke lige fast, men den ser sådan her ud. På den ene side står der My Family, og på den her side, der står der My Universe. Så den er virkelig cute. Den ser sådan her ud på min hånd. Den er jeg mega glad for. Det er så pænt. Jeg er mega glad for alle mine gaver. Okay guys, så jeg vil bare lige sige, at den her video er ikke lavet for sådan flex eller prale med nogle af de ting, jeg sådan har fået. Den er sådan lavet for sådan for eksempel inspiration til, eller bare sådan fordi jeg selv synes, det er sjovt at se hauls, og det er der også mange andre, der gør. Så lad os så tilbage i videoen. Tak fordi I er så med, og tak til alle, der har givet mig gaver og sådan noget. Så ja, ses i næste video. Bye!